Den norske stat har solgt alle sine 37,8 millioner aktier i luftfartsselskabet SAS. Det er knap 10% af aktierne, oplyser det norske erhvervsministerium. Norge har ifølge nrk.no solgt aktierne til en ukendt køber, som består af norske og udenlandske investorer for 17,25 svenske kroner per aktie. Det giver den norske stat et bruttoproveny på 652 millioner svenske kroner, ca. 450 millioner danske kroner. Aktiesalget begyndte i går, og det afslutter årtiers samarbejde mellem regeringerne i Danmark, Norge og Sverige om store ejerandele i det skandinaviske flyselskab. Læs også, finansministeren er åben for SAS salg, hvis den rigtige køber melder sig. Regeringen har gjort det tydeligt, at staten på lang sigt ikke skal leje dele af SAS, sagde den norske erhvervsminister, Torbjørn Røe Isaksen, til nyhedsbyrået NTB. Stortinget har i flere omgange givet regeringen fuldmagt til at sælge ud af aktierne. Den fuldmagt vil vi benytte os af. Den norske stats aktiesalg gør SAS mere fleksibelt, mener aktieanalysechef i Sydbank, Jakob Pedersen. Der vil være færre interesser, og selskabet vil rent organisatorisk blive hurtigere, mere let til bens og smidige i forhold til at træffe nogle beslutninger og udføre dem relativt hurtigt. Det er vigtigt i SAS forsøg på at konkurrere med de andre flyselskaber, sagde han. / Ritzau /